God aften og velkommen til TV Ishøj. Det er mandag den 25. januar, og vi sender nu ugen på tværs. Vi skal i aften blandt andet høre om, hvad man skal gøre, hvis man som lejer har noget at klage over. Vi har set på beboerklagenævnene. Gudruns fristed er et sted for folk i Ishøj, som ikke har noget sted at bo. Vi har set på stedet og på personen bag det filantropiske projekt. Så skal vi se på en ting, som vi alle er i nær kontakt med hver dag. Det er håndsæben. Vi har set på, hvad den egentlig indeholder og hvad man skal passe på, hvis man for eksempel har allergi. I vores serie om ungdomsuddannelser i Ishøj er vi nået til Handelsskolen. Se med senere i programmet. Fra den 1. juli 1998 skulle der i alle kommuner være et beboerklagenævn for lejerne i almennyttige boliger. Hvad betyder det, og hvordan fungerer det? Det fortæller vi om i det næste indslag. Dette er privat udlejningsbyggeri. Det findes stort set ikke i Ishøj, så vi er taget til Tostrup for at vise, hvordan sådan noget ser ud. Siden 1951 har der været en gratis mulighed for at klage over huslejen, beregningen af den, varslingen af den, fraflytterregninger, vedligeholdelse og varmeregnskaber. Det sker til det såkaldte huslejenævn, der arbejder efter en lov, der siden 1951 har heddet Lov om midlertidig regulering af boligforholdene i Danmark. Dette er alment boligbyggeri. Det er der en masse af i Ishøj. Faktisk 4500 boliger. Indtil den 1. juli 1998 har der ikke i det byggeri været de samme muligheder for at få prøvet en uenighed mellem lejer og udlejer eller lejer imellem for en billig penge. Der var det sådan, at hvis der var en uoverensstemmelse, så skulle man i boligretten, det med sagfører, det med dommere og hele musikken. Det er uoverskueligt, det kan for mange mennesker være uoverkommeligt, det tog lang tid, og ikke mindst, så var det hamrende dyrt. Selvom et familie havde en husstandsforsikring med indbygget retshjælpsforsikring, så var selvrisikoen stadigvæk 2500 kroner. Det forhold har afholdt mange fra at indbringe en sag, fordi det, der kunne komme ud af sagen, ikke stod mål med anstrengelserne og de penge, som det kostede. Fra den 1. juli 1998 er det anderledes. Der er der i alle kommuner i Danmark lavet et beboerklagenævn, som for en billig penge tager sig af sager i almennyttig byggeri. De minder på mange områder om huslejenævnene, bortset fra at de naturligvis ikke beskæftiger sig med huslejefastsættelsen, som er et emne for afdelingsbestyrelserne. De har nu virket et halvt år. Hvordan er det gået? Hvordan er erfaringerne, og hvordan bærer man sig af? Det tager vi op på rådhuset og taler med sekretæren for nævnet om. Han hedder Henrik Tinglef. Hvordan er nævnet sammensat? Ja, beboerklagenævnet er sammensat af en formand, som skal være juridisk embedsmand. Og den er så sammensat derudover af en, fra, der er valgt fra lejeforeningen, og en, der er valgt fra boligforeningen. Så det vil sige, at i nævnet sidder der tre medlemmer, og der er supplanter for dem. Og så sidder der en sekretær. Og hvad type spørgsmål er det, I kan tage af i nævnet? Der er mange spørgsmål, som vi kan tage sig af i nævnet. Den typiske sag, som vi ser, det er nabogener. Det kan være fraflytningssager. Det kan også være indflytningssager. Det vil være de typiske sager, vi ser i beboerklagenævnet. Og nu har det gået et halvt års tid, så er det jo spændende at vide, hvor mange sager har I haft indtil nu, og hvad type har det været? Ja, så det spørgsmål var vi jo også meget interesserede i at vide, da vi startede op. Fordi vi startede jo på bar bund, og vi har faktisk haft fire sager i 1998. Og når man tænker på kommunens størrelse med 4.500 almennyttige boliger, så er fire sager faktisk ret meget, når man sammenligner med øvrige beboerklagenævn rundt omkring i landet. Til sammenligning kan jeg nævne, at Aarhus, som er væsentligt større end Ishøj, har haft 25 sager. Så vi er rent faktisk godt repræsenteret. Rent praktisk, hvordan fungerer det? Hvordan starter en sag som regel, og hvordan fungerer den så, når den kommer op i nævnet? Hvordan er proceduren i den? Ja, vi får både henvendelser fra borgerne direkte, og der må vi så henvise borgerne til at rette deres klage via deres boligselskab. Boligselskabet fremsender så klageakter, det vil sige, det er lejekontrakter, og det er bilag af de klager, som der har været fremført gennem tiden. De havner så på mit bord, hvor jeg så fremsender et sæt af klage over den klagede.
Den fremsender jeg så til en udtalelse, som vi så har modpartens forklaring også i sagen. Derudover så bliver papirerne sendt til beboerklagenævnets medlemmer, så de har sagsakterne, inden vi realitetsbehandler sagen. Ja. Og så kommer der så en eller anden kendelse ud af det? Ja, så sker der det, når vi har fremsendt papirerne til den, der klages over, så har vedkommende 14 dage til at besvare henvendelsen. Når de 14 dage er gået, om vi så har fået en reaktion på vores skrivelse eller ej, så indkalder vi til et beboerklagenævnsmøde, hvor den aktuelle sag så bliver behandlet. Mm. Er det let, eller er det besværligt for den enkelte borger at få behandlet sådan en sag? Skal man være jurist for at indbringe den hos jer? Nej, det skal man faktisk ikke. Det er rimelig simpelt. Man retter henvendelse til sit boligselskab, og så er det boligselskabet, der behandler klagen og fremsender den direkte til os. Det er faktisk sådan, at når der klages over nogen, så søger man indbyrdes at løse den her problem eller konflikt, det nu måtte være, hvis der er tale om en nabo, står eksempelvis højt spillende musik, er ofte noget, vi ser, som kan være generende, endda meget generende for de omkringboende. Fordi har man fest, så tager man ikke altid hensyn til sine medborgere. Så sker der det, at det ser vi i de her sager, at folk snakker indbyrdes med hinanden, søger at løse konflikten. Hvis ikke det kan ske, at de kan løse den indbyrdes, jamen så fremsender man sin klage via boligselskabet, og så ryger den ind på vores bord. Aha. I de tilsvarende huslejenævne i et privatbyggeri, der er det gratis at indbringe den for huslejenævnene. Ja. Men her med beboerklagenævnen, der er der et symbolsbeløb på. Hvor stort er det? Det er på 100 kroner. Det er på 100 kroner? Ja, det er så godt nok indeksreguleret. Det vil så svare til 102-3 kroner her i 1999-niveau. Har nævnt nogle sanktionsmuligheder over for en lejer eller et udlejningsselskab, som bliver underkendt i klagenævnet? Ja, det har vi. Selvfølgelig afhængig af, hvilken type klage, der er tale om, så har vi nogle sanktionsmuligheder. Og det er sanktionsmuligheder lige fra en konfrontation mellem de involverede parter, forstået på den måde, at man nu kan bringe de to til en samtale og snakke om problemet. Kan det løses, indbyrdes? Og det har vi da set nogle sager, som løses indbyrdes ved, at de snakker sammen, og sagen så bliver forlidt på det grundlag. Men omvendt, så har vi også den yderste konsekvens, det er, at beboerklagenævnet rent faktisk godt kan ophæve lejemålet, således så folk de bliver sat ud. Det kan der så være nogen, der er utilfreds med. Har de nogen andre muligheder? Ja, det har man. I loven er det sådan, så at man kan indklage beboerklagenævnets afgørelse fra boligretten. Og det kan man gøre senest 6 uger efter beboerklagenævnets afgørelse. Så der er en sidste mulighed. Vi er ikke sidste led. Vi er skudt ind mellem boligretten, således så vi skal aflaste boligretten på det her område. Her det sidst, rent praktisk. Hvordan indbringer man en sag? Hvem skriver man til? Ja, man skriver rent faktisk til sit boligselskab. Og har man problemer med at formulere sig eller noget andet noget, så er man jo velkommen til at kontakte beboerklagenævnet, eller allerbedst med at snakke med sit boligselskab. Boligselskaberne kender det her system omkring beboerklagenævnet, og kan således også rådgive sine beboere omkring det her punkt. Yderligere information om beboerklagenævnet findes i denne brochure. Den fås på biblioteket og i rådhusets information på etage 2. Ishøj har siden starten af 80'erne haft et sted kaldet Fristedet, hvor man uofficielt har kunne gå hen, hvis man af en eller anden grund pludselig ikke har haft noget sted at bo. Vi har set på Fristedet og talt med Gudrun, som har drevet stedet. Hvem står bag Fristedet? Hvem driver det? Det gør Gudrun. Gudrun Lauritsen er 75 år gammel. Hun har drevet Fristedet, et uofficielt krisecenter, siden 1981. I stedet, hvor man har kunnet snakke med Gudrun om alt mellem himmel og jord. Men Fristedet er også et hjemsted for en vegetargruppe, huslydsgruppe, studegruppe og meget mere.
Hvor har fristedet sit navn fra? Det blev, altså, det er jo en af mine idéer, at friheden sætter jeg stor pris på, og så skulle mit hus altså også være et fristed, så folk kunne gå ud i friheden og gå ind i et fristed. Hvad er og hvad var fristedet? Ja, et sted, hvor altså menneskene kan komme, når de for eksempel er i krise. Eller samvær og gruppearbejde. Ligesom i et dagcenter. Hvad så kendetegnede fristedet? Det er jo, at folk kan komme der, når de er i krise og går hjem fra en nedtrykt selvstemning. Så skal de ikke gå i kø i buk, så kan de standse op på Solvej 22. Hvem har taget et tilbud om åben hus til sig? Hvad er det for nogle slags mennesker, og hvor mange har været her? Det er meget, meget forskelligt, og det er lige så godt en person i toppen som i bunden. For det øjeblik, vi er i krise, enten det er skilsmisse eller andre ting, så er de her bare. Og så er det samtidig også godt at komme væk fra deres eget miljø. Skifte miljø og komme i tænkeboks. Hvad kommer folk med, når de kommer her? Hvad er det for problemer, de er? Bare for eksempel? Det er for eksempel, ja, så kan det jo være volden, hvor manden er blevet aggressiv i sin afmagt. Men mændene er lige så velkommen, også den, der har begået vold. Og der kan kvinden da godt finde på at sige, kom du bare til Gudrun, for hun holder så sandelig ikke med mig, eller tager parti for mig. Og det er en ting, der er meget vigtig. Vi må jo ikke lave den her mur. Det skal være åben. Og mange ting bliver der glat ud igen. Men hvordan har du kunne drive det her fristed? Er det noget, du har haft råd til, eller er det bare noget, du har gjort? Det er noget, du har følt, der har været behov for? Jeg har altid været fattig på penge. Men rig på glæderne. Og så er det jo, når der så kommer medmennesker, nogen kan finde på at spørge, hvor får du energierne fra? Så siger jeg, dem kommer I jo med, i stedet for selv bruge dem. Og så er det jo i fællesskab, at vi skal have glæden og energierne tilbage. For de vise sten, de er jo os alle sammen. De skal bare op til overfladen. Men hvordan? Gudrun kan ikke klare at fortsætte med at drive fristedet videre selv. Derved mister I så et alternativt krisecenter, hvor folk kan komme hen med deres problemer for at få snakket dem ud. Hvad skal der ske med fristedet? Det er fremtid, der står i det ukendte. Men mit ønske er der, hvis jeg kan finde en løsning, så jeg kan blive hængende. For jeg har den bolig, jeg ønsker, og som der stadig skal være til glæde, også for mine medmennesker. Men du kunne godt tænke dig, at der var nogen måske, som også kunne tage dine idéer videre måske? Jeg mangler nogen til at hjælpe mig. Mm. Den her hjælp til selvhjælp. Og ældre hjælper ældre, fungerer jo heller ikke godt nok. Forbrugerstyrelsen har lavet en undersøgelse af håndsæber. Man har blandt andet testet deres miljøvenlighed samt risikoen for, at de fremkalder allergi. Her fortæller Forbrugerstyrelsen om, hvordan undersøgelsen er lavet og hvad resultatet har været. Hvordan laver Forbrugerstyrelsen sådan en undersøgelse? Når vi laver en undersøgelse, starter vi altid med at lave en markedsundersøgelse, hvor vi finder ud af, hvor mange produkter der er på markedet og hvilke typer. Dernæst så går vi i gang med at finde ud af, om vi skal lave en miljøvurdering af produkterne, og hvordan vi skal teste dem effektivitetsmæssigt. Så kan der være tilfælde, hvor vi også vil kigge på sundheden. Hvis det nu er produkter, man kommer i berøring med, der kunne fx være tale om håndsæber, eller der kunne være tale om andre kosmetiske produkter, som fx shampoo og balsam. Men det kunne fx også være tale om sådan noget som håndopvaskemiddel, som vi jo også kommer i berøring med.
Forbrugerstyrelsen testede for nylig 76 faste og flydende håndsæber. Ser man derefter på miljøet, var det 37 faste og 18 af de flydende. Der var dog 10 produkter, der ikke blev undersøgt på grund af manglende information fra firmaerne. Sæber er selvfølgelig også fyldt med kemikalier og parfume. Vil man have parfumefri sæbe for at undgå allergi, er der 7 faste og 4 flydende. De faste håndsæber er gerne lavet af fedtsyresæber, mens de flydende består af syntetiske tensider og vand. Hvor gode er firmaerne egentlig til at give de rette oplysninger om produkterne? De er efterhånden blevet temmelig gode til det. I håndsæbeundersøgelsen, som vi jo gennemførte i december 98, fik vi oplysninger på 66 ud af 76 undersøgte produkter. Så det må jo sige at være et temmelig godt resultat. Og generelt så er det sådan, at vi anbefaler, at folk de kun køber de produkter, hvor vi kan få oplysningerne om indholdsstofferne. Der har tidligere været problemer, men det har jo været en model, en dansk model, hvor vi har fundet ind i et fornuftigt samarbejde med fabrikanterne, og nu føler de åbenbart, at de er trygge ved det, vi laver. Forbrugerne de bruger jo i stigende grad vores undersøgelser og køber ud fra dem. Det er helt tydeligt. Hvordan kan I miljøvurdere produkterne? Der er vi nødt til at spørge fabrikanterne, hvad deres produkter indeholder af stoffer. Fordi som udgangspunkt er vi jo stillet fuldstændig ligesom forbrugerne, at vi kan bare læse, hvad der står på indholdsdeklarationerne, og de fortæller jo ikke så meget ofte. Så derfor spørger vi fabrikanterne om, hvad deres produkter indeholder, og de oplysninger giver vi så videre til vores konsulent, som med baggrund i deres viden om de forskellige indholdsstoffers farlighed for miljøet og for sundheden, laver en miljøvurdering. Kan man så stole 100% på firmaerne om at give de rette oplysninger om et selve produkter? Det er vores udgangspunkt, at vi kan stole på, hvad fabrikanterne siger, fordi ellers så var der jo ikke nogen idé i at lave sådan en undersøgelse. Og der har vi aldrig problemer. Hvad er forskellen på et miljøvenligt produkt og et ikke miljøvenligt produkt? Jamen, de ikke miljøvenlige produkter indeholder tit stoffer, som for eksempel har en dårlig bionedbrydelighed i vandmiljøet. Og der kan også være tale om indholdsstoffer, som er giftige for vandmiljøet. Altså, som er mere giftige for vandmiljøet end de mindre miljøbelastende produkter. Kan du nævne nogle miljøvenlige produkter? Ja, det kan jeg sådan set godt. Man kan altid gå efter de produkter, der er svanemærket. Fordi svanemærket garanterer, at produktet er blandt de mest miljøvenlige produkter. Og det er sådan, at når et produkt har svanemærket, så bliver det løbende forbedret, fordi at kriterierne for svanemærkningen bliver strammet hvert tredje år cirka. Så der har man faktisk noget, man kan gå efter, og svanemærket det er der jo efterhånden en del forbrugere, der kender. Der er jo forskellige forhold, der gør, hvad folk de køber. Og det kan dels være ens vaner, hvad man plejer at købe. Det kan også være noget med, hvorfor noget man har set reklame for. Det er også en mulighed. Så det kan man ikke sige generelt. Men selvfølgelig ville det hjælpe, hvis priserne på de mindre miljøbelastende produkter ville falde. Vil I hvad I sælger mest af, om det er miljøvenlige eller ikke miljøvenlige produkter? Endnu er det sådan, at man nok må sige, at det er de mindre miljøvenlige produkter, der bliver solgt mest af. Men vi har faktisk ikke nogen generel viden om det, det må jeg sige. Altså, men svanemærket er endnu i sin vorden. Så det, der gør, at den her bæredygtige udvikling med svanemærket skal få vind i sejlene, det er helt klart, at forbrugerne begynder at købe produkterne. Svanemærket har eksisteret nogle år i Norden. Men det er faktisk først i 1997, at Danmark kom med, fordi vi jo som en del af EU har sat sig mere på den europæiske miljøordning, som er blomsten. Men så har Danmark så valgt at vende sig mod svanen. Og det betyder jo så, at der er en række kriteriedokumenter for en række produkter, hvor vi så kan være med. Og flere danske produkter bliver faktisk svanemærket, og det er jo meget positivt. Så vil man oftere kunne finde produkterne ude i butikkerne, og så ved man, når man køber dem, at de altså er i den bedste miljømæssige gruppe. Svanemærket er et samarbejde mellem de nordiske lande, og det er altså Sverige og Norge, og jeg skal ikke kunne sige, om Finland også har været med. Kan man ellers gøre noget for at nedsætte miljøbelastningen? Ja, det kan man bestemt.
På de fleste rengøringsmidler og emballager, der kan man se en doseringsvejledning, og den bør man faktisk følge. For det viser sig, at midlerne generelt er mest effektive ved netop denne dosering. Og hvis man nu overdoserer, fordi man tænker, at det nok giver en endnu bedre rengøringseffekt, så er det eneste, man gør faktisk, at lave en unødig miljøbelastning. Handelsskolen Ishøj har for nylig fusioneret med handelsskolerne i Tostrup og Albertslund. Skolen hedder således nu Ishøj og Vestegnens Handelsskole, og med godt 1000 elever er den en af landets 10 største handelsskoler. Bygningerne i Ishøj er flere gange blevet udvidet. Først med én fløj, så med endnu en fløj i starten af 1997, og i øjeblikket bygges den fjerde fløj. Det byggeri skulle være klart efter sommerferien. Vi viser nu et program om handelsskolen, hvor vi skal høre om de uddannelser, skolen tilbyder. Det er en del af vores serie om ungdomsuddannelser i Ishøj. Ja, goddag og velkommen til et program, der skal handle om uddannelsesmuligheder for unge her i Ishøj. TV Ishøj har lavet en række programmer, som handler om de muligheder, der er for unge, når de forlader folkeskolen og skal videre i uddannelse. Det er alt lige fra teknisk skole, handelsskole og gymnasium til produktionsskole og andre uddannelser. I dag er vi på besøg på Ishøj og Vestegnens Handelsskole, hvor vi skal snakke med lærere, og vi skal snakke med ledelsen, vi skal snakke med elever rundt omkring på skolen. Og allerførst vil jeg godt spørge dig, Eva Hoffmann Bang, som er direktør her på skolen. Hvad er en handelsskole egentlig for en størrelse? Kan du sige det kort? Ja, det er en uddannelsesinstitution, som udbyder uddannelser inden for handel- og kontorfagene. Og det er en meget varieret størrelse, for der er mange uddannelser inden for det område. Vi har en stor dagskoleafdeling, det har alle for handelsskoler. Og derudover er der kursusvirksomhed, som udbyder efteruddannelse inden for samme fag. Er der så et specielt kendetegn for Ishøj Handelsskole? Ja, det kan man sige. Det er en relativt stor handelsskole, en af de 10 største i landet. Og vi har to afdelinger, som udbyder dagskoleuddannelse, det vil sige handelsskolens grunduddannelse og handelsgymnasium. En afdeling oppe i Albertslund, og så afdelingen her i Ishøj. Og det, som er karakteristisk for vores skole, det er, at vi lægger meget vægt på kvalitet i undervisningen. Det siger næsten alle uddannelsesinstitutioner, men det gør vi faktisk. Og vi lægger meget vægt på, at vi både giver eleverne en merkantil og en almendannende uddannelse, som gør dem egnet både til videreuddannelse og til en plads i erhvervslivet, og også duelige til et almindeligt samfundsliv. De skal kunne tage et ansvar, når de kommer herfra. Så det er en bred mål, I har. Vi kommer tilbage til jeres målsætning senere, og vi kommer også tilbage til panelet her senere, som ud over dig består af Trine Ladekarl, som er uddannelseschef, og Martin Bodholt, som er uddannelsesleder på HG-afdelingen, og så er der Merete Kampmann, som er studievejleder her på skolen. Men vi skal over til Henriette, og hun skulle være klar med nogle elever her på skolen. Ja, vi er meget klar her. Jeg har fanget 3 elever fra deres time, så I slipper lige for lidt dansk undervisning, og i stedet for så skal I svare på nogle spørgsmål. Flemming, jeg spørger dig først. Hvorfor går du på handelsskolen? Hvorfor går på handelsskolen? Men det er jo fordi den er mere sådan relateret i forhold til gymnasiet, den er mere bred. Altså du kan bruge den til flere ting, ikke? Du kan nemmere få læreplads og sådan. Er det rigtigt? Ja, det passer helt. Men der er sådan 2 grunde til at jeg har valgt handelsskolen. Den ene er, at den er handelsskolen, det er en af de bedste handelsskoler, der er i Sjælland. Eller det har man fået at vide i folkeskolen og sådan noget, med alle de muligheder, der er her og sådan noget. Og så bor jeg ret tæt på. Der er kun 1,5 kilometer og sådan noget til min hus. Så det passer meget fint. Så det passer perfekt? Altså jeg valgte det, fordi det var lige det sted, jeg havnede. Jeg meldte mig til alt for sent, og jeg fik at vide, at handelsskolen lige så, der kunne jeg godt komme ind. Og så kom jeg lige 10 dage før skolen startede og meldte mig ind. Så. Okay, men er det det rigtige valg, du har truffet? Jeg tror nok, jeg ville have valgt en voksenuddannelse. Jeg ved, at i Albertslund er der for voksne, men det er helt klart HH, jeg skal tage. Hvad med dig? Har du valgt rigtigt? Ja, det vil jeg da sige. Altså, det er den nyeste, og altså, de bruger flest penge på ressourcer, altså med IT, med computer og sådan noget, så videre. Jeg synes, det er okay. Godt. Vi siger tak til vores 3 elever her. Nu skal vi over til Torben, som også står klar med mikrofonen. Hvad sker der i slutningen af en sæson? Ja, vi er i en klasse, hvor læreren Kent Brun Jørgensen er i fuld gang med at undervise i faget købmandskab.
Og i den tid, hvor vi har stået her og ventet på at komme på udsendelsen, der har vi allerede lært meget, og det er bestemt ikke uinteressant. Der er mange meget spændende og meget teoretiske facetter af den side. Så vi vender tilbage, og så får vi måske at vide, hvad godt købmandskab også er, og så skal vi til øvrigt tilbage til panelet. Ja, nu skal vi nemlig høre noget omkring skolens målsætning. Du har været lidt inde på, hvad det er for nogle ting, der karakteriserer sådan skolen helt bredt. Men hvad er sådan overordnet set, hvad er målsætningen i forhold til eleverne også? Målsætningen er at give eleverne en uddannelse, som gør dem egnet til at fortsætte inden for handel- og kontorområdet, i erhvervsliv eller en videre uddannelse. Det er sådan helt den overordnede målsætning? Det er helt den overordnede målsætning, ja. Men derudover er det selvfølgelig nogle områder, som vi særligt lægger vægt på her. Vi hørte lige i indslaget, eleverne tale om, at de befandt sig godt her i huset. Vi lægger meget vægt på, at vi har et godt skolemiljø, fordi det er klart, at eleverne lærer bedst, hvis de føler sig godt tilpas. Det er en banal sandhed, men vi har indset dens rigtighed, og det går vi efter. Og derudover nævnte eleverne også IT-området, og det er også, det er klart inden for handel og kontor, meget vigtigt. Men det er en klar målsætning for os, at vi vil være i front på det område. Vi har en IT-klasse specifikt, men samtlige elever har undervisning i IT, og meget undervisning i det, og vi lægger vægt på at have noget udstyr, som er up-to-date, så eleverne kan være godt rustet, når de kommer fra. Nu snakkede Eva om, at I vil godt have der en vis trivsel, men kræver det en eller anden form for speciel pædagogisk holdning, eller har man et eller andet til at styre den faktor? Altså, vi gør det for det første, at undervisningen skal evalueres. Det vil sige, at eleverne bliver spurgt om både, hvordan de trives med undervisningen, hvordan de synes, undervisningen skal tilrettelægges. Ikke fordi, at man en klasse nødvendigvis bliver enige om alting langt fra, men så lærerne prøver at tilrettelægge undervisningen, så flest mulige elever trives med det. Desuden skal eleverne også vurdere deres egen indsats, fordi det hænger også sammen med, hvordan god pædagogik bliver. Og målet er selvfølgelig at få nogle både fagligt dygtige og engagerede ansvarlige elever. Nu har I så været lidt inde på de der specielle indsatsområder, hvor I har nævnt IT, og du var også ved at komme ind på noget omkring internationale aspekter. Ja. Det kan være, du lige skal uddybe det. Ja, det er en del af skolens profil også, at vi lægger ordentlig meget vægt på det internationale. Vi har internationale klasser, og vi gør en del ud af det internationale. Det må jo være frygtelig dyrt, hvis jeg går ud fra, at det er noget med, at de kommer ud og rejse et antal gange. Mm. Det må jo koste nogle penge. Det gør det. Men omvendt så giver det også så meget. Vi har nogle særlige klasser på PH Handelsgymnasiet, som hvor elever og forældre har valgt, at der skal eleverne gå, og de forpligter sig til at rejse ud på venskabsskoler, som vi har i 14 forskellige lande, og de forpligter sig til at tage imod gæster fra udlandet. Og det kan både være lærere og elever, som kommer her i kortere eller længere tid. Når de rejser ud, så søger vi om tilskud fra EU, og 7-9-13, så vil vi være heldige altid at få det til nu. Og det hjælper selvfølgelig meget, hvis man får lidt ekstra støtte til de ting. Men eleverne skal selv betale en del af det? De skal selv betale, ja. Okay. Men hvad så, nu var du lidt inde på, at det er noget med noget udveksling og sådan noget. Hvad så det faglige udbytte af de her ting? Er det først og fremmest sprogindlæring? Nej, det er det absolut ikke. I de internationale klasser, men også de øvrige klasser, er det i høj grad også de andre fag, der indgår. Og der er det selvfølgelig vigtigt, at vi planlægger i god tid. Det kan være fag som emner som international markedsføring, international økonomi, som går ind og er med i undervisningen i udlandet, både ved undervisning på en udlandsskole eller ved virksomhedsbesøg. Det kunne være, at vi lige skulle høre om studievejlederen. Har du et bud på, hvad er en typisk handelsskoleelev, og hvem er det, der vælger handelsskolen? Ja, så det kommer jo an på, om det er en, der vælger handelsskolens grunduddannelse, eller om det er en, der vælger højere handelseksamen. Den elev, der vælger handelsskolens grunduddannelse, er nok meget praktisk indstillet, vil gerne ud hurtigere have noget praktisk at rive i. Det virkelige liv, som nogle elever vil kalde det. Så det er en type, som måske vil nøjes med at gå her et år, og så vil være 3 år i praktik i en butik. Hvor eleven, der tager handelsgymnasiet, er mere indstillet på bøger, på lektier, ikke nødvendigvis at sidde og boge den hver eftermiddag, men alligevel er indstillet på, at det kræver noget mere med handelsgymnasiet, og som ikke rigtig ved, hvad han eller hun vil. Måske vil have en praktikplads i erhvervslivet, måske vil læse videre og bruge de 3 år til en afklaring af det også. Men nu nævnte du, at den HG-eleven typisk vil være en, som er meget praktisk anlagt. Ja. Svarer det så de forventninger? Svarer det så til det, I kan tilbyde? Er det en praktisk uddannelse?
Eller er der, der må være et eller andet vis krav til nogle faglige ting også? Altså, der er bestemt også krav til noget fagligt. Altså, man kan ikke lave et projekt, hvor man skal finde ud af, om man kan åbne en butik, og så lave et budget, uden at have lært, hvordan man laver et budget. Er der så nogle elever, som får problemer på HG, fordi det simpelthen er for fagligt højt niveau? Ja, altså der er elever, som synes, at der er for meget, man skal sidde og sætte tal i kolonner og skrive danske stile osv., som har svært ved at se sammenhængen med det, og så det, at de måske gerne vil ud og have en praktikplads i en butik. Men det er selvfølgelig også lærerens opgave at så forklare eleverne, at der altså er en sammenhæng der, og erhvervslivet også ønsker elever, der kan andet end det praktiske. De skal også kunne tænke selv. Vi vender tilbage til jer senere, men vi skal faktisk videre ud, og nu skal vi faktisk snakke med nogle af de her elever, som har valgt HG. Ja, jeg sidder her med Heidi Jørgensen og Henrik Christensen, som modtager en masse guldkorn i undervisningen. Men Heidi Jørgensen, hvad er det for noget, I er i gang med? Købmandskab. Hvad er det for noget? Det handler om at starte en forretning op og få så meget salg i den som muligt. Hvad har fået dig til at vælge at gå ind på sådan en uddannelse her? For jeg skulle gerne blive til noget på et tidspunkt, og det var meningen, at jeg skal ind på kontor og sådan en handlerkontor uddannelse. Har du haft sådan en fritidsjob eller sådan noget med handel i din fritid? Ja, jeg står og sådan ekspedient, eller hvad det hedder, og sælger. Henrik Christensen, du er også i fuld gang her. Hvorfor er du gået i gang? En uddannelse skal man jo have, så jeg valgte HG. Og det har du valgt med henblik på hvad? På butik. Jeg skal ud som salgsassistent, og så stå i en butik og arbejde med tøj eller noget lignende. Meget ofte så forbinder man jo handel med sådan nogle unge, smarte nogen, der kan snakke ørerne af folk, ikke, og få dem til at købe en hel masse. Er det sådan noget, der lyser hos dig? Det er jo noget af det, man lærer her, ikke? Skal lære at kunne klare sig i en butik. Om 5 år, hvor ser du dig så dig selv henne? Så vil jeg nok sidde ved et kontor og være revisor, tror jeg. Jeg håber i hvert fald. Held og lykke med det. Nu skal vi se, om vi kan fange læreren her. Jeg skal lige forbi kameraet her. Kent Bruun Jørgensen, nu forstyrrer jeg lige undervisningen her. Godt købmandskab, hvad er det? Det er at vide, hvad kunderne gerne vil have, og så også evne at kunne levere det til dem. Mm. Hvordan ved du skal undervise dem i det? Hvordan ved du det? Jamen det er et spørgsmål om, at jeg også selv har gået i skole og har dannet mig min egen mening om, hvad der er godt. Og så er det også noget, selvfølgelig, at gøre med at samle information ude i marken, for at finde ud af, hvordan udviklingen er. Når jeg tænker på udtrykket godt købmandskab, jeg tror i øvrigt, hos rigtig mange mennesker, så danner sig et billede i hovedet af dem, når man siger købmand, så er det sådan en mand i en eller anden farvet kittel, som går rundt og sætter mælkekartoner på plads. Men når jeg ser den undervisning, som du har, de overhedstransparenter, du har bagved dig, så er der jo mange forholdsvis teoretiske emner i det. Der er psykologi, og der er regninger, og der er hvad ved jeg i det. Så kan vi godt slukke det gamle indtryk af købmanden i kitlen? Ja, men det tror jeg i og med, at udviklingen i markedet, de er som de er, at virksomheden de bliver større og større, og udviklingen går hurtigere og hurtigere, så bliver det også nødvendigt at sætte tingene mere i system. Og det er faktisk det, købmandskab det er. Det er, at man sætter fornuften i system. Hele tiden så hører vi jo i pressen om nogen, der på lidt usmagelig vis har været ude og sælge produkter. Vi har nogle sager jo kørende med forsikringer, der er også noget i bankverdenen og sådan noget i øjeblikket. Hvor er begreber som etik, moral og ansvar henne? Jamen det er nogle begreber, vi også prøver at lære eleverne noget om, fordi vi regner faktisk med, at begreberne etik og moral, at de kommer til at veje tungere i fremtiden. Når man nu ser på uddannelsen og den karakter og den længde, den har, så hører vi jo, at lige præcis i faget at sælge, når vi nu snakker detail som sådan, så er det jo i hvert fald, hvor folk er bundet til en form for en disk og et kasseapparat, så er der ikke de høje lønninger i det. Hvad gør I så for at få de unge ind på uddannelsen? Jeg tror, at de unge de skal se uddannelse i et lidt længere perspektiv, hvor de siger, at måske detailhandel, det er måske der, hvor de starter.
Og der er også mange, i og med at virksomhederne bliver større inden for detailhandel, så er der også mange muligheder for at komme videre inden for virksomhederne og få lederstillinger der, hvis det er det, eleven ønsker. Så er vi landet i Simo-lokalet, hedder det. Og sig mig en gang, hvad går Simo-konceptet ud på? Ja, ordet simulere eller øvelse, det går ud på, at eleverne skal fornemme, hvordan det er at anvende de praktiske færdigheder, i det de jo får meget undervisning i teori, og så er det i perioder af 14 dage i denne simovirksomhed. Det vil sige, at her på skolen har vi to virksomheder, som henholdsvis sælger radio og tv, henholdsvis sælger møbler. Og det grundlæggende i det er vel learning by doing, det er simpelthen, at eleverne skal ind i den praktiske virksomhed. Ja, og det foregår ved, at firmaerne, de to firmaer, vi har, delt op i fire afdelinger, personale, indkøb, regnskab og salgsafdelinger. Og det vil sige, at den eksempelvis regnskabsmæssige teori, de har fået, den prøver de sig at anvende i regnskabsafdelingen, i det de jo skal købe, undskyld, betale de varer, der er købt, henholdsvis krasse penge ind for de kunder, der har købt varer hos os. De lærer at skrive checks, de lærer at bogføre på EDB, og det giver dem stor mulighed for at få oversat tingene fra teori til praksis. Men tager de det her alvorligt? Altså, kan de godt forestille sig, at det her det er virkelighed, eller hvordan synes du, det foregår? Ja, jeg vil sige, det alvorlige, det oplever vi ved, at hvis man hårdt sagt har nogle elever, som i dagligdagen kan være svære at engagere, fordi det måske er for teoretisk nogle gange, så vil jeg sige, at her der har vi uden at prale en 80-85% tilfredse elever. Og når de er tilfredse, så er det også, fordi de tager det alvorligt. Så er der noget med, at man også kommer i praktik, at man har et virkeligt samarbejde med virksomhederne. Man sidder altså ikke kun i de her SIMO-rum hele tiden. Ja, man kan jo sige, at praktikken er jo en lige så væsentlig del, eller supplement til SIMO-ideen. Og der er så kollegaer, der er ansvarlige for, at der træffes aftaler med butikker, kontorer inden for alle brancher her i området. Og disse virksomheder har så eleverne i 8 dage, hvor de møder normal arbejdstid, altså 37 timer. Der er jo ingen tvivl om overhovedet, at eleverne får meget ud af det, så tak skal du have. Og nu skal vi så tilbage til Christian, som vil prøve at spørge panelet om, hvilke faglige muligheder eleverne har her på stedet. Ja, fordi nu skal vi høre noget omkring de fag, man har her på handelsskolen. Men overordnet set, så har du, Merete, været inde på, at der er to uddannelsesretninger. Er det ikke rigtigt forstået, at det er de to uddannelser, I tilbyder her? Ja. De to største uddannelser, det er handelsskolens grunduddannelse, og det er handelsgymnasiet, også kaldet HH eller HHX. Der er mange navne til kært barn. Og i handelsgymnasiet på HH, der vælger eleverne et 3-årigt eller et 1-årigt forløb. Det 1-årige er kun for unge, som har taget en studenter HF-eksamen, og som så vælger at supplere det med en højere handelseksamen. Det 3-årige forløb, det er det, som langt de fleste vælger, og det kan man parallelisere med det almene gymnasium, men fagrækken er lidt anderledes. Men man kan sige, at det er ens på den måde, at man skal være klædet egnet, og man kan læse videre på videregående uddannelser, universitet og handelshøjskole efterfølgende. Eller man kan vælge at søge elevplads og tage en praktikperiode på 2 år. Og det vil der så være mange, der gør, vælger HH-uddannelsen og så søger ind i et firma? Ja, det er der bestemt mange, der gør. Så på den måde, hvis man er lidt usikker, før man går i gang med uddannelsen, ungdomsuddannelsen, jamen så er der en god mulighed for at kunne vælge, hvad man har lyst til senere ind. Sådan noget med matematik og naturfag, ja, er der jo ikke på en handelsskole? Jo, der er faktisk matematik. Okay. Men ellers kan man sige, at der er en række obligatoriske fag på HH-uddannelsen, og så er der en række valgfag, så man kan skrue sin egen profil sammen. Og blandt de obligatoriske fag er selvfølgelig dansk, som både almindannende og plus af alle, uanset hvilket job man får, så skal man kunne læse og skrive godt dansk. Så er der en række andre fag, som har et erhvervsrettet sigte. Det kan være afsætning, salg og service. Det er fag som erhvervsøkonomi, regnskab, bogføring, den slags. Analyse af virksomheden. Det er informationsteknologi, som er de meget erhvervsrettede fag. Og så har vi fag som samfundslære, international økonomi og historie, samtidshistorie, hvor man får det mere almindannende, bredere kendskab. Og så sprogfagene, hvor eleverne skal have engelsk, og så kan de i øvrigt vælge mellem tysk, fransk, spansk og matematik, hvor de skal vælge 2 af de fag. Så det er rigtigt, naturfagene er her ikke, men matematik er her absolut, og det er der mange, der vælger.
Okay, men nu har du så været inde på, at det minder på mange måder om det almindelige gymnasium. Hvad med så med eksamener? Er der så lige så mange eksamener? Der er, jeg vil tro, der er nogenlunde det samme antal eksamener, og det er både skriftlige og mundtlige. Efter første år på HH er der så det specielle, at man kører årsprøver og også har tværfaglige projekter, som vi i øvrigt også prøver at dyrke undervejs i uddannelsesforløbet, så eleverne fornemmer den sammenhæng, der er mellem fagene. Vi skal også høre noget om HG-uddannelsen. Handskolens grunduddannelse var jo 4 år, og de fleste elever, der kommer her, kommer direkte fra folkeskolens 9. eller 10. klasse. Og det er blevet sagt et par gange, det er elever, som er praktisk orienteret, som godt vil have en læreplads inden for handel og kontor. Og det kan de så få ved at følge de 4 år. Ikke udelukkende her på skolen, men det er en kombination både mellem skoleuddannelsen og så en praktisk uddannelse ude i en praktikvirksomhed. Hvornår starter til den praktik så? Eleverne kan vælge, om de vil sammenstykke uddannelsen enten ved at gå her 1 år, og så færdiggøre den i læretiden i 3 år. Eller, som nogen ønsker det, så går de her 2 år, og efterfølgende så kan de nøjes med 2 år i praktikvirksomheden. Men altså, har de så et højere fagligt niveau i fagene, hvis de går her i 2 år? Ja, de får, der bliver selvfølgelig mere teoretisk undervisning, og når elever vælger at gå her 2 år, er det ofte fordi chancerne for at få en kontorplads er betydeligt bedre. Og det er for mig at se tendensen, stadig flere af vores elever vælger at følge uddannelsen her på stedet i 2 år. Jeg vil tro i øjeblikket ved 3/4 af vores elever gå videre på det 2-årige forløb. Hvad så med eksamener? Der må jo stadigvæk være nogle eksamener, selvom det selvfølgelig ikke er så meget som på HH, så er der vel nogle eksamener? Ja, det nye i HG-uddannelsen er, at man kan ikke gå igennem uddannelsen uden at bestå. Det vil sige, at man skal have 6 i gennemsnit, og det er noget nyt i forhold til tidligere. Det gælder også på den tid, man er her på stedet. Så kommer man også igennem en række eksamener og prøver. Og det første år, der skal man op til 3 prøver, og det gør de fleste med succes. Jeg synes, de klarer det flot. Andet år skal de fortsætte med de teoretiske uddannelser, men kan så nøjes med lidt færre eksamener, og i alt skal de så gennemføre afsluttet 4 prøver i alt. Men vi skal videre, vi skal ud og høre eleverne, og så håber jeg, at vi kan få nogle svar på nogle af de ting, vi har snakket om her. Blandt andet noget omkring, hvordan det opleves med de her eksamener, og hvor svært det egentlig er. Så har vi lige løbet op og ned ad trapperne her, så hvis vi får pustet, så er det altså derfor. Men I kommer fra en HH-klasse, og I går i 3. F, så I er nogle af dem, der har været her lang tid. Så I kan sikkert svare på alle de spørgsmål, jeg har her. Ja, det første, jeg vil starte med, det er det, man bliver rigtig nervøs over. Hvordan går det med jeres eksamener? Er det noget, der er skrækindjagende, eller er det okay? Det er vel okay, men det er jo ikke det, der bliver tænkt mest på lige i øjeblikket. Det er jo mere. Hvorfor ikke det? Ja, fordi at der er alligevel et stykke tid til, man vil godt lige nyde det sidste med kammeraterne, med fester osv. Okay, men er det ligesom på gymnasiet, hvor at der virkelig er eksamensræs og karakterræs i det hele taget? Ja, det er der, men altså, når vi er internationale, så er det nok altså, ikke lige så overdrevet som de klasser, der ikke er. Fordi vi har haft andre ting at lave, så vi har ikke fået lavet lige så mange lektier som de andre har. Hvad kunne I tænke jer at bruge den her HU-uddannelse til? Havde I allerede, da I kom ind her, forestillet jer, hvad I skulle? Altså nej, det havde jeg ikke fra starten af, men jeg har fundet ud af, at jeg godt vil ind i et stort internationalt firma, har en kontorelevplads. Så. Og hvad med dig? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes, der er mange veje at vælge imellem, men også kontorelev regner med, men det er ikke til at sige nu. Men er det sådan, så jeres klassekammerater og jer selv, at folk fortrinsvis ønsker at komme i job, eller vil I gerne videreuddanne jer? Jeg tror, det er sådan, ja, halvdelen af hver, ja. Der er også nogen, der ved at rejse lidt mere, end vi har gjort. Okay, tak skal vi have. Det var jo en række spørgsmål her til jer. Nu skal vi så videre til Torben, som står i EDB-værkstedet, og det må vel nok være handelsskoleelevernes vigtigste værktøj. Ja, vi er med alt mulig tydelighed på Handelsskolens EDB-værksted, og Martin Torstrup, hvad er det dit vigtigste fag i det her? Det ved jeg ikke. De er jo alle sammen vigtige. Alle fagene er jo. Alle fagene er vigtige. Hvad specielt er det, I lærer her på EDB-værkstedet? Jamen, det er meget forskelligt. Altså, vi lærer at bruge computeren, vi lærer at bruge de forskellige programmer.
som Word og Excel og sådan noget. Excel bruger vi så til regnskab, ikke? Og for eksempel så kan man bruge Word, det kan man jo bruge til til stile eller til handelsbreve eller hvad man nu skal lave. Man siger jo, at internettet bliver fremtidens handelskanal. Er det så også sådan, at I lærer noget om, hvordan man kan ligge og handle via internettet? Måske ikke lige at handle, men vi lærer at finde informationer på internettet og søge informationer. Bruger I det, I lærer? Er jeg nogen af jer, der kender hinanden, sådan at I kan sidde og arbejde sammen med nogle ting om aftenen, når I er fri? Ja, det er mest sådan skolen, det laver man. Det er ikke sådan, man laver sådan sammen. Det er kun, når man er over i skolen, ikke? Så man laver gruppearbejde måske. Eller så man lige laver lektier derhjemme, og så tænker man ikke så meget mere over det. Niels Skjælhold, den tavle, vi har stående her foran os, den vidner vel egentlig lidt om tastatur og klapperi på de gamle skrivemaskiner på de gamle handelsskoler. Er det ikke korrekt? Det er jo fuldstændig rigtigt, ja. Men altså, det er jo stadigvæk vigtigt at kunne bruge tasterne, selvom vi er på... Selvom det nu er på PC'er, ikke? Hvor meget er du nødt til at lægge ind som efteruddannelse for at kan følge med i det her hurtigt udviklende område? Jamen, i EDB-branchen, der skal man jo hele tiden efteruddanne sig, så det er jo... Det er jo et spørgsmål om at følge med. Det er vel en del arbejde. Jeg kunne godt lide at spørge dig om, hvor lang tid har du været her på skolen? Det har jeg vel været i 8 år. Du er det, vi kalder en god... stabil medarbejder. Det er jo en branche, hvor folk, når de har lært noget med EDB, vel egentlig flytter sig meget efter et indtjeningsniveau, måske mere end et fagligt niveau, er det ikke? Jo, det kan man måske godt sige. Det er vel nok, fordi jeg er glad for min arbejdsplads. Jeg er glad for at arbejde med elever, som regel er meget, meget søde og positive. Og det kan eleverne selvfølgelig være glade for. Når nu eleverne forlader stedet her, er færdige med deres uddannelse, får de så lov at få adgang, tror du, til maskiner på det niveau, som I har her? Jeg håber da, at vi har lært lidt bag om det, man kommer til at bruge ude i virksomhederne også, så man har prøvet, nogle ting, som måske ligger færdige i virksomhederne. For eksempel kommer de sikkert ikke til at arbejde med databaser andre steder, men det er alligevel godt at vide, hvorfor tingene er lavet, som de er. Ja, det vi nu skal høre om, det er noget om, hvor eleverne så går hen bagefter. Henriette var inde på det for et stykke tid siden. Men hvad er det, man kan bruge sådan en handelsskoleeksamen til? Ja, det kommer også an på, hvad det er for en af de ungdomsuddannelser, man har taget. Hvis man har taget handelsgymnasiet, så kan man, sådan som vi hørte de unge mennesker sige, søge en kontorelevplads, en salgsassistentelevplads eller inden for en gruppe. Men man kan altså også læse videre. Og vi har opgørelser fra Københavns Universitet, der viser, at på landsbasis er der 50% af de elever, der tager højere handelseksamen, der læser videre på et eller andet tidspunkt. Men der er nogle af dem, der gør det, at de først læser videre lidt senere, som man også ser. Og gymnasieelever, de er ude at rejse et år, eller de tager en praktikplads i 2 år, og så læser de videre sidenhen. Men typisk har vi elever, der gerne vil læse noget jura eller økonomi, og begge dele kan de gøre på universitetet, og de kan også læse økonomi og sprog på Handelshøjskolen. Og efterhånden er der så mange kombinationsuddannelser, som halvt sprog, halvt økonomi, og lidt jura og lidt økonomi. Så der er virkelig mange muligheder for dem. Der er også nogen, der vælger at tage nogle fag, som vi ikke troede, de kunne finde på at læse. Der for eksempel læser til lærer senere, pædagoger eller læser dansk på universitetet. Så mulighederne er mange. Men netop det store udbud af muligheder, det må jo være svært for de unge at vælge, ja, er det ikke det? Det oplever vi også som studievejledere, at det er et meget stort problem for dem at vælge. Vi orienterer dem kollektivt om de muligheder, de har, og de får forskellige materialer udleveret, som de kan orientere sig i, men de kan også komme til individuelle samtaler hos studievejlederen og blive klogere på, hvad det er, de gerne vil. Men der er mange muligheder, og det kan være meget svært for dem. Det var så HH, og vi har også været inde på HG-uddannelsen, ja, som er altså mere direkte rettet mod erhvervslivet. Ja. Men den her, den 2-årige HG-uddannelse, ja, og det kan også være, det er Martin, der skal svare på det måske. Nærmer den sig HH-uddannelsen? Altså, kan de gå ind og søge på nogle af de samme job? Altså, nogle af de her banker og større firmaer, som traditionelt tager HH-elever? Den,
der er ingen tvivl om, at grunden til, at man gjorde HG-uddannelsen fireårig, det var netop at kunne gå ind og blive ligeværdige konkurrenter til jobsene. Der var måske på et tidspunkt en tendens til, at skulle man have et bankjob eller et forsikringsjob, så var det HH'er. Men vi skal også lige have gjort det der færdigt med vejledningen. Nu ud over studievalget, som er en vigtig del af vejledningen går ud fra, så må der også være nogle andre ting, som I går ind og vejleder eleverne i. Noget omkring, hvad for nogle fag de skal vælge og sådan nogle ting. Ja, altså det er klart, når for eksempel eleverne på andet år af HH skal til at se på, hvad for nogle valgfag skal de have på tredje år, så får de en generel orientering af lærerne fortsatvis. Og så kan de komme og snakke med os i studievejledningen, hvis de er i tvivl. Og det vi også siger til dem, det er, at de skal sørge for at tjekke, om de uddannelser, de forestiller sig, at de måske på et tidspunkt vil ind på, om de har nogle særlige krav. Om de for eksempel har krav til, at de skal have engelsk på højt niveau eller matematik på højt niveau. Er der også nogle andre former for vejledning? Det ved jeg så ikke, om det er studievejledning, men altså, der kan jo være nogen, som har brug for specialpædagogisk bistand eller støtteundervisning eller nogle andre ting. Er det noget, ja. Handelsskolen går ind i også? Ja, det er bestemt noget, handelsskolen går ind i, og det er ikke, fordi det sådan specielt ligger under vejledningen, men der er nu en af vejlederne, der tager sig af det og sørger for, at der kan være nogle elever, der har brug for en computer, fordi de har skrivevanskeligheder, eller der kan være en, der har brug for et høreapparat. Og det går vi selvfølgelig ind i. Og vi støtter i øvrigt også eleverne med, vi har nogle læselærere, som tager sig af at teste eleverne i hvordan det ligger med det danske skriftligt. Og de laver også kurser specielt i stavning. Så på den måde går vi også ind og støtter dem. Så der er nogle individuelle ting. Ja. Godt. Vi skal videre. Vi skal også høre lidt om handelsskolen set fra lærerens kateter. Jeg ved, at Henriette står klar med en lærer et eller andet sted her på skolen. Vi står her, og vi har fanget Ove, som også er lærer. Og du lærer blandt andet for den internationale klasse. Men først så vil jeg lige høre dig. Hvordan er det i det hele taget at være lærer på handelsskolen her i Ishøj? Ja, men at være lærer her på handelsskolen i Ishøj, det må jeg jo sige, det er jo en drømmejob for mig. Man har mulighed for at få rejst en masse, man har mulighed for at udvikle sig selv personligt, og man har mulighed for at give noget af sin faglige viden til sine elever. Hvad er det for en faglig viden, du har? Hvad kræver det egentlig at blive lærer på en handelsskole? Ja, lærerne på handelsskolen er jo typisk uddannet på handelshøjskole eller på universitetet. Og det vil sige, at vi underviser stort set alle sammen i mindst to fag. For mit eget vedkommende, der er det i engelsk og i fransk. Men nu lyder du meget engageret, men er eleverne lige så interesserede som dig? Nu taler du om HH generelt, og der vil jeg sige, at eleverne er meget engagerede i dag. Der er jo stadigvæk kamp om de bedste stillinger, så de ved, det drejer sig om at hænge i. Og nu har jeg været lærer i en del år, i 20 år, og jeg kan mærke, at undervisningen har ændret sig. Vi arbejder i langt større grad projektorienteret. Eleverne får typisk et projektoplæg, har en deadline, som skal respekteres, og så hænger man ellers i. Så kan man som lærer i langt højere grad gå ind og være konsulent, hjælpe de grupper, der virkelig har brug for det. Hvis der er en gang imellem en gruppe, der sidder og spiller kort, så blander vi os ikke i det, fordi de ved jo, at deadline skal respekteres i den sidste ende. Jeg synes, det er blevet langt mere spændende job. Nu underviser du først og fremmest på den internationale linje. Hvad er det, det går ud på? Altså først og fremmest må jeg nok sige, at den internationale linje er stadigvæk en almindelig HH. Man skal ikke op i nogle særlige eksamener. Men vi har opprioriteret den internationale dimension. Det vil frem for alt sige, at vi rejser meget med vores elever. Vi prøver at give dem dels en stor sprogbeherskelse. Man skal for eksempel have niveau A i engelsk. Vi prøver at give dem en interkulturel forståelse, sådan at de kan begå sig, når de engang måske flytter til udlandet. Nu har vi været lidt inde på alle de fag og alle de aktiviteter, der er på skolen, men der er jo også noget, som vi ikke har været inde på, noget, der hedder frivillig undervisning. Er der sådan noget her på handelsskolen? Det er der faktisk. Vi har noget frivillig sportsaktivitet, og vi har nogle aktiviteter om eftermiddagen, og vi har nogle fælles aktiviteter for samtlige elever, både af faglig og social art. Så det må man sige, det har vi faktisk. Men godt sige, at som det er i dag, og jeg tror, det gælder samtlige ungdomsuddannelser, så er det ikke der, det store tilløbsstykke er. De unge mennesker har erhvervsarbejde efter skoletid, og det har de næsten uanset, hvilken ungdomsuddannelse man går til. Nu har vi så også hørt om den internationale linje, som er meget ude at rejse, men hvad med de andre klasser? Kommer de også ud at rejse?
Eleverne skal opnå en række kompetencer, når de er færdige, og en af kompetencerne, det er den internationale dimension. Og det har gjort, at vi i år har arrangeret og tilbudt vores elever på HK2, altså dem, der følger uddannelse i 2 år, at de kan tage ned og besøge vores venskabsskole i Slovenien, og det er der over 50 elever, der har valgt. Der er også noget, der hedder fællestimer og sådan noget. Det er også noget, I har? Ja, det er det. Og det hænger selvfølgelig sammen med det grundsyn, vi har, at vi skal uddanne eleverne til faglighed, men også til personlig kompetence. Det er en almendannende uddannelse, vi giver også. Og det vil sige, at vi lægger vægt på, at vi har en række fælles arrangementer. De kan være politisk, kulturel karakter, men de hører med i uddannelsesbilledet. På gymnasiet er der også noget, der hedder morgensang, eller morgensamling kalder man det vist. Men er der også sådan noget på handskolen? Vi samler jævnligt vores elever, ja. Vi har ikke faget musik i huset, hvad jeg beklager, men det har vi faktisk ikke. Men vi samler eleverne en gang om måneden eller oftere, når der er anledning til det, fordi det er vigtigt, at eleverne oplever, hvor mange vi egentlig er, og vi også kan være sammen, alle sammen, og vi har noget fælles. Hvordan med elevrådet? Hvordan er, det er der også her på skolen? Jo, det er der i allerhøjeste grad, hvor alle klasser vælger repræsentanter til elevrådet, som har et forretningsudvalg, formand, næstformand. Og elevrådet snakker vi meget tit sammen med, prøver at bakke dem op i de aktiviteter og ønsker, de har. Selvfølgelig også sige nej, hvis det er helt urealistisk, så er det også vigtigt med det samme at sige, det kan ikke lade sig gøre at bygge en sportshal, eller hvad det ellers måtte være. Men der prøver vi at inddrage dem i alt, hvad der har med skolens liv at gøre. Og allervigtigst selvfølgelig, at vi har et godt socialt liv, hvor eleverne trives indbyrdes og lærer elevforholdet også er positivt. Fordi det er helt afgørende for, at undervisningen og det faglige udbytte bliver godt. Det her elevråd, er de så også med i skolebestyrelsen? Ja, det er de. De har 2 repræsentanter der fra hele skolen. Og selve skolebestyrelsen, hvordan er den så sammensat? Den er sammensat på den måde, at den består af kommunal repræsentanter og repræsentanter for arbejdsmarkedets parter. Og derved adskiller vi os for eksempel fra det almindelige gymnasium, at det er arbejdsmarkedets parter, der har direkte indflydelse på skolens strategiske beslutninger. I har så ikke nogen forældrerepræsentation, som nej, det har i folkeskolen? Nej, det har man faktisk ikke, nej. Hvad med forældremøder? Er det noget, I har så? Det har vi, ja. Men selvfølgelig ikke i samme udstrækning, som man har i folkeskolen. Vi holder forældremøder, for vi synes, det er vigtigt med kontakten. På den anden side set er eleverne lige præcis i den fase, hvor de er ved at blive voksne. Så det respekterer vi. Men vi er gået i gang med at have samtaler med forældrene, fordi vi netop finder det vigtigt, i hvert fald i det første årgang, at vi bevarer den kontakt og styrken. For det er forældrene, der, skal vi sige, selvom eleverne er ved at være myndige, så er det dem, der bakker op, og det er meget vigtigt, at de er med. Nu her til sidst, hvis du skulle sige noget om skolens fremtid, er det så en kæmpe stor skole, som bliver ved med at vokse, og nye tilbygninger, som fylder mere og mere? Nu er der jo grænser for, hvor meget plads der er her på Vejlebrovej. Men det er en stor skole, og det er vel karakteristisk for handelsskolen, at det ikke er en monokultur. Vi har mange uddannelser at byde på i huset, og vi er i stand til at stille os om. Det er, hvad politikerne byder os, at vi skal, og det gør vi. Og derfor kan det være svært at sige, hvad der lurer lige henne om hjørnet. Men det gør vi aldrig stivner, og det er vi egentlig glade for. Det er det, der er spændende ved at drive handelsskole. Men I skal i hvert fald have tak, fordi vi måtte se, hvad en handelsskole her i Ishøj er for en størrelse. Og vi siger tak til seerne, som har været med. Og så skal vi nævne, at der jo er en række andre programmer.